i forbindelse med vores personalemøder, ynder jeg at sige alt andet end førsteplads. Det er ikke tilfredsstillende. Det ideelle for os, det er jo at etablere nogle langsigtede samarbejder med nogle kunder, der har passion, fordi de laver og virkelig gerne vil arbejde med design, og også på strategisk niveau, og på et niveau, der er vigtigt for deres virksomhed. Da vi startede vores samarbejde med Tom Madsen for mere end 10 år siden, så sagde han til os, at hans drøm var at tegne sin egen vaskemaskine. Pludselig åbnede muligheden sig via vores leverandør Primus at være med til at udvikle en ny vaskemaskine. Hvad er det, vi skal være målet med det her? Hvor vil vi lande henne, når vi er færdige med det her projekt? Vi har haft det mål at lave en vaskemaskine, som er væsentligt lettere rent kilomæssigt, væsentligt nemmere at montere, væsentligt lettere at servicere på. Jeg har jo kørt rundt som servicetekniker i mange år. Jeg har rendt op og ned af kældertrapper. Jeg har skruet, jeg har hamret, jeg har målt, jeg har gjort ved. Jeg har kendt næsten alle de produkter, der findes på markedet. Der er tænkt over den mindste detalje, og der er tænkt på enhver person, som skal håndtere og skal interagere med den her maskine i en masse forskellige situationer. Vi har haft den der position, som man som designer kun kan ønske sig at få lov til at præge helheden og den overordnede struktur og strategi for, hvordan det her produkt skal være, men også komme helt ned i detaljen sammen med Nortech. Brugerinterface og udseende på betjeningspanelet og på dørgrebet og alle detaljerne, så det hele bliver bundet sammen og får den samme filosofi og udstråling. En ting er, når man laver sådan en vaskemaskine, at få den gjort smuk, men med den teknologi, vi også har i dag, har vi en masse muligheder for at lave en masse smarte løsninger. Og en af de ting, vi har vægtet meget højt, er selvfølgelig et flot vaskeresultat op mod et lavt energiforbrug. Og det gøres ganske enkelt ved, at det tøj, der puttes ind i maskinen, vejes på en smart måde, og derefter giver signal til såvel vand som sæbeforbrug. Og det har jo ekstremt stor betydning set over en årrække på driften af et vaskeri. Der er flere faktorer, der spiller ind på, hvordan man får et godt vaskeresultat. Og en af de væsentlige faktorer, det er tromlens udformning. Der har vi sammen med ingeniørerne hos Primus fået udviklet en speciel tromle, således at vandflowet igennem tromlen og tromlens berøring med tøjet er med til at give et fantastisk flot vaskeresultat og samtidig være utrolig skånsom over for tøjet. Og et af de helt kendte problemstillinger har været at kunne lukke en låge på en vaskemaskine, selvom det lyder sindssygt. Der har vi sammen med vores designer fået udviklet et meget specielt lukkesystem, således at man med 2 fingre og næsten ingen kræfter blot kan lukke lågen. Ligeledes har det også været lidt problemstilling med låger, der kunne lukkes 90 grader, og det har vi også taget højde for i den her. Stor indfyldningslåge, let at lukke, og samtidig kan den lukkes helt op i 180 grader. Det, der har været vores tanke, og det, der er hele hjertet i betjeningen af Nortechs maskine, det er at kombinere den sidste nye teknologi med en helt enkel og nem måde at betjene maskinen på. Vi har den her tykke glasplade, som ligger helt plan med fronten uden nogen form for knapper eller taster på nogen måde. Den lyser bare op og kommer dig i møde med de informationer, som den ved, du skal bruge. Så på den måde så får vi det mest avancerede teknologi til at tale med mennesker på en så enkel måde som overhovedet muligt. Med den teknologi, vi har brugt, der har vi også evnet at lave en brugerinterface, eller en brugerflage, som fru Hansen kan finde ud af. Det er så enkelt, man skulle tro, det var løgn. Som designer er vi jo brugernes advokat, og vi tænker hele tiden på, hvordan vi kan optimere det her produkt i forhold til de personer, der skal bruge produktet i deres dagligdag. Et godt eksempel, det er sæbeskuffen, som er
for det første er et helt nyudviklet princip, og det skal man selvfølgelig understrege i designet og gøre opmærksom på. Så vi placerede sæbeskuffen helt ude i front, hvor den på det gamle produkt sad langt tilbage. Det var svært at komme til, og det betyder også, at man spilder, og produktet kommer til at se beskidt ud. Og her har vi lavet den meget stor, og den får en central placering på produktet og er meget synlig. Det udtryk, vi gerne vil have frem i maskinen, at den skal være stærk, for det er den. Den skal også være rar og imødekommende, og man skal få lyst til at trykke på den, og man skal ikke føle sig dum. Selvom man ikke har prøvet at vaske før, så skal man kunne tale med den og forstå, hvad den siger. Vi sælger kvalitet. Det er selvfølgelig også det, der bliver efterspurgt. Vi er så sikre på kvalitet på det her produkt, at vi har valgt at udvide garantiordningen. Der er selvfølgelig de 2 års garanti på alt, men udover det har vi lavet en udvidet garantiordning på tromle, på hovedleje og på kar. Vi har lavet det på motor, vi har lavet det på styreprint, og vi har lavet det på kabinettet. Vi har gerne vil vise industrivaskemaskinens power og muskler og dynamik, og altså at denne her, den kan faktisk noget, som sådan en lille vaskemaskine ikke kan. Nortec, de tænker i helheden og hele vaskeriet. Og det har vi gerne vil omsætte til design, så man rent faktisk også kan se, at det her, det er luksus at få lov at vaske i sådan et vaskeri. Det er en stor personlig fornøjelse for mig at kunne sige, at med udviklingen af den nye Hydro-serie, står vi med absolut det ypperste, der findes på markedet. Det, der har drevet det her projekt, det har været engagement og entusiasme, simpelthen fra en hel masse mennesker, som har lagt energi i det og har gået vildt op i, at vi bare skulle lave verdens bedste vaskemaskine.